God. Ja. Dygtig Morgan. Dygtig. Hvad skete der så? Nå, hvad skete der så? Hold det. Hiv alt, hvad du kan. Så tager jeg den. Ja, det er godt. Bare rusk den. Du pelser den fuldstændig, den der. Oh, it's still moving. Svær beslutning, svær beslutning. Giv mig det så. Jeg har stadigvæk et stykke. Jeg har det stadigvæk. Jeg gofler det. Ja, du kan så. Ja, du kan så. Sådan. Ja, jeg tror, vi skal få noget, der er lidt mere egen. Lidt mere holdbart. Jeg tror, katten har været hård ved den der. Ja, trods alt. Jungelhoved. Er det sjovt at slippe den ind på mors skinneban, hva'?